Hej og velkommen til noget ministeriespiller, eller bare YouTuber-spiller her til NPF. Vi har samlet en god samling. Hvem er I? Vi starter dernede. Jeg hedder Flint Ron. Og jeg hedder Rasmus Brohave. Jeg hedder Beautyfarm. Jeg er Fisk. Ja, og jeg er Thomas. Vi skal spille noget Starwell. Jeg springer fra den her runde, og så kan I se de andre kejle rundt i det her spil. Det her handler bare om, I er valer, neonvaler, og I skal stab hinanden i hjertet. Jo. Det er det. Jeg kan lige starte det her. Jo. Altså, jeg må jo sige, jeg er jo dårlig til at spille. I am the one who wins. Nej, yes. Jeg er på ingen måde gamer. Nej, nej, nej. Det kan vi gøre, men nej. Godt, så skal I vælge jeres valg. Hvordan kommer jeg ind? Og du kan spille på skærmen, ja. Jeg tror, blå, jeg kører afro i dag. Yeah. Og så lige med et par vinger på. Hvad for en af dem? Det er den pink. Hvilken farve er I? Jeg er hvid. Jeg er pink. Så på fisken, jeg er blå. Bjørn! Han er bjørneballerinaen. Og så siger vi mangler kun pink nu. Det er sgu noget nogle kostymer. Ready? En eller anden tryk af. Og bare tage den første lane. Og I så bare stik hinanden i hjertet. Styr jeg ved bag. Ikke, hvad man gør. Bare tryk af, og så til højre og venstre på venstre bind. Wow. Wow. Og vi er i gang. Fik en. Ah. Motherfuckers. Wow, wow. Og jeg fik en. Absolut kan jeg også fik fra starten af. Fik også lige en omgang. Kugle allerede blevet stabbet to gange. Jeg blev sgu også lige... Hold væk. Det er mit hjerte. Hvem var du? Det går godt med blå. Blå og pink. Ja, det går. Jeg kører bare rundt i en cirkel. Blå hedder det nu bare. Yeah, yeah. Fisken, han fører os med et hjerte for det ved. Hold det væk. Ja, jeg gemmer mig herop. Kugle er døden nær nu. Hold væk. Hvad synes jeg om spillet? Det er... Fuck, hvor jeg er god. Det er ikke en holdningsspil, Fisk. Nej. Det. At sige, fuck, hvor er jeg godt. Nej. Trods jeg aldrig spiller spil, så yeah! Gul er døden nær nu. Og det samme med hvid. Dobbelt kill. Og... Nede med dig. Og gul er ude. Hvid meget tæt på. Blå sad i før. Hvem var det, der var... Oi. Jeg holder mig lige heroppe. Pink. I klarer lige hinanden. Der er 45 sekunder tilbage. Fisk, er det dig, der... Nej, det er dig, Simon. Hvad er der blå? Nej, jeg er død. Du er død, så er det dig. Ja, ned. Stabbe. Wow. I har 35 sekunder tilbage. Det er gået efter mig. Nej! Nej! Gå efter blå alle sammen. Lad være med det. Jeg er god. Gå væk, jeg er OP! Nej! Så går du ned. Nej! Og nu er det lige. Og så 15 sekunder. Ja! 101. 30. Ja, yeah! Og Duty Call tager første runde. Godt gået. Det var pinligt. Rematch. Ja, det. Jeg tror, I skal have en rematch. Jeg sagde, at vandt over dig. Er I klar? Ja. Jeg vinder. Jeg dykker. I den her livestream kommer vi til, eller bare det her segment, der kommer vi til at spille også nogle andre 4-player-spil, hvor folk tæver hinanden og bliver vrede på hinanden. Ja, så det handler kun om at skabe dårlig stemning generelt her i arrangementet. Hvad laver du? Simon, jeg har altid hadet dig, det ved du også godt. Men der er lyserød og flækker dig! Og jeg ligger bare nede. Hvordan bakker jeg? Hvad det er det, I laver? Altså... Nej, du... Hvad det der? Jeg kan sende... Jeg kan råbe. Fisk, føler du dig udsat? Fordi jeg synes... Hvorfor I efter mig? Fuck, I rotter jer sammen. Bam. Hvad er det, jeg gør? Jeg kalder på... Blå er næsten død. Nej, jeg er ikke. Jo. Jeg tager med at leve. Jeg går lige herop. Så travler du ved at dø. Gå du væk. Yes. Og så, som I kan se, så er blå flygter. Ikke en skid. Blå er nærmest en kujon, kan man sige. Vi tager dig nu, Fisk. 1-1 bagefter, jeg flikker dig, Thomas. Maja, what the fuck? Blå er både en kujon, men en død kujon i det mindste. Måske det der? Nej. Pink er næsten også død. Wow. Gul og hvid har en eller anden alliance kørende. Nej, det har de ikke. Kom så. Så nu også rejse. Simon, nu ved du godt, hvad der skal ske. Det står lige. Ja, det ved jeg godt. 4 liv hver, 40 sekunder tilbage. De hæver stadig på os. Ja, de elsker os. Jeg er sikker på, at... Det er nu. Er du hvem med hvem? Ja. Nej. Jeg er hvid. Og så er det Brohave, du ryger ned. Brohave, ja. Jeg er jo heller ikke gamer, jo.
Jeg skal jo lige forsvare mig. Wow, I holder det godt nok lige, bare. 23 sekunder. Oh, yeah. Og 20 sekunder. Var det kan du ned lige nu? Hold den. Ja. Det er Simon, der vinder. Nej, hæt på Simon! Mig. Simon! Ja! Det nu er. Wow. 10 sekunder. Ja, Simon! Flæk ham, Simon! Ja. Nej! Oh! Nej. Igen. 3, gør det igen. 2, 1. Pis. Hvem vinder? Det ved jeg ikke. Nej. Og ved vand. Hold da kæft. Hits given i. Hold da kæft. Jeg flækkede. Vi prøver en anden bane. Ja. Så tager jeg levels, så ikke en eller anden. Så bare køre videre. Ja. Blæksprut den. Ja. Den anden er fed. Balls, din kæft, hvor er det ulækkert. Prøv den. What? Hold da op. Skal jeg samle dem derovre? Nej, I skal ikke samle. Det handler, det er præcis samme, det handler om. Okay. Hvorfor er der bold? Hvad skal jeg med ikke? Dem? Hvad kan man med dem? Intet. Kald. Hold det for det. Hvad gør de andre knapper? Jeg bliver her. Nej. Jeg blander mig ind. I kan ikke se mig, mand. Det er ret god taktik. Jeg kan slet der ikke styrer. Der ligger en i den blå boldspit. Der er ingen, der jeg kan slet ikke. Der er ingen, der ved, hvem jeg er. Men du får heller ikke nogen hits på den måde. Nej, de flækker hinanden bare ved. Gå væk, gå du, væk, du fik væk, gul på den måde, vi er lidt der. Jeg synes bare, jeg kører rundt i en stor cirkel hele tiden. Og der væk, gemmer gul. Sig en i både helt ude til venstre og i den midten. Og han ligger bare, der gemmer. Jeg er ikke til fyr, gå væk. Kom så. Shit. Altså, det er jo heller ikke, fair, at I har, der er bolde i banen, som tager samme farve som jeres fisk. Det er faktisk rigtigt. Der er ingen hvide bolde. Det er ikke en. Yes, nej. Wow. Det er bare yber racistisk. Ja, hva? Der er ingen hvide bolde. Heller ikke nogen sorte bolde. Nej, okay. Gul er nede. Jeg kunne have en jeg fik gul. Wow. Fuck, jeg vil. Men det går hurtigt nogle gange. Øj! Nu går I bare efter mig, hva? Oh. Eller der vær. I har 50 sekunder tilbage til at tage. Det bliver ikke godt, det her. Nej, det er godt. Øj! Det står 4-4-4. Kom så, og I har. Nej. Med jazz! Nej! Yes! Wow, blå er nø! Hvordan fuck kan jeg ryge ned så hurtigt? Og blå er nede! 20 sekunder! Jeg gider ikke det her. Nej. Det er lortspil. Nej! Vi står lige nu. Yeah. Hvordan kan han stikke mig et hjerte? Der er ikke engang at vokse ud nu. Det er en god point. Tag den der. Du kan få nogle kugler her. Og jeg lå hende der. Nej! Åh, 3 sekunder. Og jeg bliver irriteret af det her. Nej! Var det hvide, der vandt igen? Det var det altså. Nej, Rasmus. Det var det. Jeg synes ikke, Brohave skal spille med. Nej. Jeg gider ikke det der. Du gider ikke med? Nej, jeg gider ikke det der. Så siger vi tak til fisken eller hvad? Eller vil du prøve et andet spil? Nu er det din tur. Okay, så kan du komme til. Vi vil teste. Hvilken farve er jeg? Jeg er. Det der sker, det er, at jeg tabte hele tiden før. Var det ikke blå, der tabte hele tiden før? Jamen, det er blå. Okay. Hvad prøver vi den her og lige flæk Rasmus først. Lad os prøve den her. I skal ikke bare gå efter mig, bare fordi jeg er bedre. Bare fordi den er hvid. Wow. Racistisk. Ja. Det er din timeglas. Ja, åbent. Ja, det er. Prøv lige flæk Thomas. Prøv lige flæk Thomas. Det der sker, det er, at Thomas taber. Åh, den er jo sådan zoomet langt ud den bane her. Ja, det er svært. Ja. Det er meget svært. Spiller på en lille bit. Nakam. Oh, ja. Nakam, brug her. Jeg er meget tilfreds med, at jeg har skabt en rival her. Ej, her go! Jeg kan godt lide, at du begyndte at holde med mig nu, fisk. Det er fordi, nu er jeg ikke mod dig. Prøv lige, nej, kom. Han er imod mig, det er mere det. Det er ikke så meget, han er med jer, han er bare imod mig. I like it. Nej! Hvorfor bliver jeg også ramt der? Ja, det gør jeg. Jeg kan slet ikke styre mig i fisk. Nej, jeg blev også ramt. Det var mig, der blev ramt af den ene. Skide godt. Jeg ved ikke, hvad personen, der var på noget af spillet, har tænkt. Nej, men der rammer bare. Altså. Simon er bare så skide neutral, men han flækker jeg bare den. Nej. Hvad laver du? Hvorfor siger jeg det? Jeg bliver bare heroppe. Du klumper bare rundt. Der er en eller anden, der var flygtet op til toppen, kan jeg sige. Jeg bliver bare heroppe, Simon. Ja, det er det. Ej! Nej! Nej! Ja. 50 sekunder. Nej. Nej. Ja, kunne det nede. Igen. Wow, hvad er cool det der? Game on! Nej! Sødt,
helvede. Jeg skal virkelig holde. Nej. Hvem er tommen? Nej. Jeg skal have 3 point. Hvordan kan han hilse en 3 Jeg har 2 point. Det går faktisk åndssvagt godt for dig, det er helt underligt der. Ja, det er faktisk lidt sjovt, for jeg gamer over på ingen måde selv. Nå, ja, siger du jo. Lad os prøve den her. Jeg ser ikke ham, der gider spille. Skal vi tage en til det her, og så prøver vi et andet spil? Ja. Det er også. Ej, næsten er det. Og så starter vi rimelig godt og dårligt ud, ikke? Du får den igen der. Nej. Og du får den igen. Er du klar? Flop, flop. Nej. Jeg er klar, hvis det er. Bring it. Så får I den i stedet. Ja, det var lidt min egen skyld, det der. Jeg gør ikke noget lige nu. Nej. Fuck. Prøv lige at snakke om vakuum, Thomas. Du flyver. Jeg vil bare se, om jeg kunne. Det er også bare gør sådan her. Hvad sker der? Nej. Det er så latterligt dumt, at du kan være så heldig hele tiden. Ej, hvad? Jeg tabte sgu da før. Jamen, prøv at se der. Du er bare skide heldig. Jeg er da ikke heldig. Jeg har 3 liv tilbage. Hvad snakker du om? Ja, du kunne være død. Nej. Åh, den pressede altså op i den der, som man siger. Nej. Jeg skal stoppe med at blære mig sådan, når jeg vinder, fordi jeg har virkelig mistet heldet. Wow, hvordan kunne du græmme mig der, mand? Det er en psyker der. Han vil ikke have det op, da han slutter for hurtigt. Åh, jeg er næsten ved at tabe. Prøv at se, nu gjorde han det lige, da jeg sagde det. Ja. Jeg tænker, nu må jeg hellere tabe, eller så bust. Jeg elsker det, jeg har blivet. Nej! Hvad sker der for at sige, at han bare åbner jer nu? 30 sekunder. Nej! Kan vi få den selv nu, Thomas? Nej. Tror du ikke? Det er altid os to, som skal I ikke gå efter mig, vel? Det gør vi heller ikke. Yes! Væk dig! Kom så! Nej! Ja, han røg ned! Så! Vi vinder Thomas, fordi han snyder. Kæft med jer snyde! Ja! Se, hvad sagde jeg? Og jeg har vundet hele spillet. Nej! Yay! Skal vi prøve noget? Ja. Og prøve noget. Abonner på vores kanal, og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.